Mit fulde navn det er Bjarke Valør Bruun Bindestreg Rasmussen, og jeg stiller op som nummer 4 for Fælleslisten. Jeg er 31 år, så på trods af min vigende hårgrænse tilhører jeg den yngre del af Fælleslisten og byrådet. Jeg er uddannet i politik og historie fra Aalborg Universitet, og jeg arbejder til dagligt som udviklingskonsulent i Aabenraa Kommune. Jeg bor i Ulkebøl sammen med min kone Lise, som er folkeskolelærer på Kløverskolen. Og du skal stemme på mig, fordi at jeg har et rigtig godt kendskab til kommunen, og jeg lægger stor vægt på at tilgodese hele kommunen frem for at føre sognerådspolitik. Jeg har boet i 3 af de gamle kommuner, så jeg ved, at det er vigtigt at have en god balance mellem by og land. Jeg har et solidt kendskab til, hvordan en kommune den fungerer gennem mine erfaringer fra byrådet, via min uddannelse og ikke mindst mit arbejde. I Sønderborg Kommune bliver der færre og færre unge borgere, og derfor skal der handles. Derfor har jeg været bannerfører for, at Sønderborg Kommune får en ungekoordinator, der skal være med til at skabe en ungdomspolitik. En ungdomspolitik, der skal være med til at gøre Sønderborg Kommune attraktiv for de unge mennesker, der bor her, men også for kommende mulige tilflyttere. For mig er det vigtigt, at vi har en bæredygtig økonomi i Sønderborg Kommune. Og jeg tror på, at vores ambitiøse satsninger med havnen og i Project Zero er rigtige. Ikke mindst i forhold til at skabe arbejdspladser og få turister og handel til kommunen. Et andet vigtigt fokusområde for mig er, at vi som politikere skal blive bedre til at inddrage og være i dialog med borgerne tidligere i den politiske proces. Vi har i foråret vedtaget en borgerinddragelsespolitik i byrådet, som vi skal til at have implementeret. Og vi skal blive bedre, og det kan vi blandt andet ved at indføre forhøringer, hvor vi langt tidligere inddrager borgerne i den politiske proces. Og vi kan samtidig opprioritere kommunikationen fra kommunens side af. Så jeg vil bare sige her til sidst, og husk at stemme den 19. november, også selvom du ikke stemmer for mig.